Halløjsa YouTube, så er vi i gang med Minecraft igen. Let's Play, ja. Og i dag er jeg med. Jeg er Anders. Ja, og vi så har er Hjort med. Hjort med, som jeg snakkede om. Yay! Ja, godt. Og vi er tilbage lige om 2 sekunder. Og han hedder YouTube. Så er vi tilbage i YouTube. Det var lige hurtigt tekniske problemer, der lige skete der. Slippers computer. Ja. Nej, gør ikke. Okay, og vi vil lave hus nu. Hvorfor fuck kan jeg ikke smage den der? Sådan der. Og jeg laver bare et klassisk design. Er det ikke sygt irriterende, Bel, når der kommer de der fyrværkeri? Vil I ikke gå ned og mine, Karl og Bel? Jo, hvis jeg får en pickaxe. Jeg må ikke snyde. Ja. Jeg hedder Dan. Jeg går det. Nej, gør du? Ja. Ej, spændende. Jeg Er der nogen, der har en 12 år gammel. Hvad? Ingen skid, jeg ikke. Nå, så mangler der er 3. Jeg bare giver mig en bus. Karl, hvorfor Kit starter? Ej, det er virkelig irriterende, jeg har den her lag. Eller lag. Han har en samme lag, som du har. Den der, kan du huske den der lag? Den har køer. Kører der ikke kører her omkring. Nej, Så skulle vi være heldige, hvis de spawner. Wow! Hvorfor lægger det så fucking noget? Wow, det laggede, ja. Og det er både en dansk og engelsk server, det her. Jeg har spædestykker. Det kan du Det godt der er få. en med dig. Karl, må jeg ikke lige få det træ? Jo. Karl, hvad er din bue enchanted i? Infinite. Hvad? Det der, som man har, kun skal bruge en pil. Nå, okay. Og 2 sekunder. Gå ind, Karl, gå ind ned og miner. Jeg løber. Og jeg kan ikke styre mig med det her fra. Nej, det er sygt irriterende, ja. Og jeg ved ikke, hvordan man får det af. Hallo, hvem er en gris? Hvem slår mig? Hallo, hvem er en gris? Du er skelet. Jeg er ikke nogen gris. Hvem er en? Du kan bare slå ham, så vil den sige, hvem der er en gris. Det er Hedda. Skal du spawn? Hvad? Hvad? Stykker? 2 sekunder YouTube, så er vi tilbage. Stykker. Så er vi tilbage i YouTube. Det var lige tekniske problemer igen med nogle TP'er og sådan noget. Men nu er vi tilbage. Jeg laver en keystreng. Ja. Jeg skaffer mig lige en ny pickaxe. Nu har jeg snudt. Og en med alt det her lige. Stykker er det ikke snudt? Ja. Beder du ikke ned med min egen hul? Og jeg går lige ud og planter nogle træ. Og der ligger masser af noget i kisten. Hvad var det, jeg skulle bruge? Det var 3. Jeg blander lige et par træer. Stykker, hvis du skriver et kit tools med en, allerede med en skovl, så får du har du 2 i en stærk. Hallo, jeg har fundet noget iron. Godt. Jeg har lige skaffet mig en ny pickaxe. Hvad? Nå. Sådan der, sådan der, sådan der. Jeg hugger lige noget træ, så vi kan lave vores hus færdigt. Karl, Ej, det er virkelig irriterende med den der læghæk. du ødelægger vej. Hvad har jeg gjort? Jeg mener. Kan ikke se noget. Karl, du laver det for tand for lav. Prøv at kigge. Jeg er ligeglad. Nej, Karl. Så min en anden sted. Hvad laver han? Ej, fuck laver han. Hvor pokker, Karl? Det er en grim mine, men jeg laver den her.
Det er ligegyldigt. Ja, det er fint nok, han gjorde det. Det er ligegyldigt. Nej, lad være. Det er godt, fordi så kan vi sætte... hvad hedder det? Så kan vi sætte... trapper mineshaft. i den der side. Jeg har fundet mineshaft. Godt. Mineshaft. Jeg har fundet der mineshaft. Stop det, din lille lort. Jeg tror det var klar. Nu er det godt. Ej, nu er det der igen. Nu er man nødt til at gå ud og ind. Hvorfor tror den, jeg hacker? Har du et eller andet på, der skal snyde? Den sutter. Jeg har kun 3 på mig. Og diamond hjelm og sådan noget. Lad det være. Karl. Jeg kan ikke få lov, Karl. Ej, jeg dør. Det vil det være sjovt, hvis det sker. Luk. Jamen, jeg vil da bare godt se det ske. Og vi regner med, at der kommer obsidian. Var det ikke creepers eller? Vi regner med, at der kommer obsidian hele vejen rundt. Og så en... fuck. Og en vej over til derovre, hvor vi laver en mark på et tidspunkt. Se. Det er sygt, jeg siger. Og så... Ja, så laver vi en mark om. Jeg dør. Stykker, du ved godt, de er... dø. Gå væk, zombie. Karl, kom. Jeg dør. Du ved godt, de andre har så chestene i en mineshaft, det er minevogn. Og jeg vil... Se, Bill. Det er sygt irriterende. Prøv at se, you cannot. På grund af, jeg har været ægte. Karl, hvor er dit ego henne? Find Karls ego. Jeg skal bare drikke. Find det store ego. Bill, har du noget træ? Ikke hvis du vil have det. Shit. Home. Det er vigtigt, jeg bare gerne have træ. Yes. No. Stop, hvorfor er der så mange lort? Jeg ved det ikke. Fordi de ikke kan lide dig. Fuck, du er ond. Og jeg fandt en chest stykker. Godt, hvad Der der er guld og iron og kul. Woo! Er der noget træ? Nej. Det er helt vildt irriterende i dag. Jamen, jeg skal bruge noget træ. Chill. Lige stille, Karl. Er du ikke en mineshaft? Karl, du er en mineshaft, der er 3 over alt ved dig. Lækker det ikke også? Det har jeg også lige opdaget, så jeg er i gang med at hugge. Nu er det her sket igen. Anti-cheat. Jeg er lige glad. Lad mig nu sætte blocks, din fuck. Jeg tjekker lige, hvad den siger om dig. Den siger sikkert, at han er en sur gammel mand, så han må ikke være herinde. Karl, kan du se, hvad der... en lille fejl. Det er blevet sur gammel. Karl, kan du se, hvad der er gået galt? Hvorfor jeg ikke kan sætte så mange blocks nogle gange? Du flyver stykker. Flyver jeg? Prøv at skrive fly. Ja, det er rigtigt. Prøv at se. Flyver. Nej. Prøv at se, det er den her læg der. Kan du huske den her læg, der er sket for mig? Og du går på vandet. Fuck, hvor sejt, hvis jeg kan det. Og du spammer. Spammer jeg? Ja, det siger den en gang. Det var vist alt for det i dag, YouTube. Vi ses!